Når jeg portrætterer, så er jeg optaget af, hvordan jeg kan skabe en refleksion hos det menneske, der sidder over for mig. Og noget af det, som jeg synes, der er rigtig spændende, det er faktisk at benytte mig af kunst. Jeg kan vise dig noget, jeg har taget med. Det er The Judgment of Solomon. Og det var sådan, så I kan se, der er et barn her, der er ved at blive kløvet. Det var to kvinder, der lå ved siden af hinanden. Det ene barn dør, og så tager den anden det levende barn og siger, at det er hendes. Og den anden vågner op og kan ikke genkende det her barn. Og så er det jo kong Salomon, de kommer til. Han skal ligesom udføre den her dom og sige, hvem har barnet? Og når han sådan vil kløve det her barn, så råber hende der moren, der egentlig er den rette ejer af barnet. Det er ikke mit barn. Og på den måde så skåner hun barnets liv. Og på den måde er kongen Salomon jo ikke i tvivl om, hvem det er, der er mor til barnet.